Farver er en af Montanas vigtige byggesten. Og når Peter og Joachim Lassen går i gang med at fastlægge en ny farvepalet, starter de med samtaler om farver, materialer, strukturer og overflader. Pernille Kågaard er farvekonsulent, og hun arbejder videre med Peter og Joachim Lassens idéer. Hun sammensætter de første oplæg til de temaer og farver, som Peter og Joachim er på jagt efter til Montanas nye palet. Inspirationen finder Pernille, Peter og Joachim i arkitektur, gadeliv, mennesker, natur, film, kunst, mad, dufte, lyde. Alle sanser tages i brug, bevidst og ubevidst. Inspirationskollagerne får navne. Fra processen sættes i gang til det færdige resultat er klar, går der 1 til 2 år. Målet er at skabe en palet, der er nyskabende, såvel i kulør, struktur som overflade. Efter flere møder defineres 7 farvefamilier med i alt 42 lakfarver. Når farvebrikkerne er på plads, sendes de til farveproducenten Akzo Nobel i Sverige, hvor de i laboratoriet analyserer kulørerne, struktur og overflade. Herefter blandes de første bud på den enkelte farve. Farven påføres en Montana reolside, så den kan ses på sit rette element. Derefter tørres farven i en ovn. Og belyses i et lysskab for at bedømme dens udseende i såvel elektrisk lys som i dagslys. De lakerede farveprøver sendes retur til Pernille Kågaard, Peter og Joachim Lassen. Hver enkelt farve studeres nøje. Holder stemningen? Er nuancerne som ønsket? Passer farverne sammen i familierne? Der justeres og korrigeres til alle lakker har den ønskede kulør, overflade og struktur. Peter Lassen og Pernille Kågaard har arbejdet sammen om Montanas farvepalet siden midten af 1980'erne. Joachim Lassen, der er næste generation, er nu med i den kreative proces, der er præget af nysgerrighed, glæde, vilje og mod. Der bruges meget tid på at finde de navne, der bedst muligt signalerer farvens karakter. Lemon Drop, Air, Amazonas og China Red. Nogle farver kræver flere ture frem og tilbage. Når Pernille, Peter og Joachim er enige om, at paletten er fastlagt, kan lakken blandes i større mængder hos Akzo Nobel. Og sendes afsted til Montana i Hårby. Montana anvender hvert år ca. 175.000 liter lak. Montana producerer efter ordre. Det betyder, at alle ordrer specificeres ud på emnestørrelser og farver, før lakeringen går i gang. Anlægget programmeres. Alle modulsæder og komponenter er grundet med en hvid grunder og er nu klar til lakering. En sensor registrerer, når emnet er under sprøjtedyserne og sætter dem i gang. Overskydende lak på lakbåndet genanvendes, så der undgås spild. Efter lakeringen tørres og hærdes farven, før siderne vendes.
Montana lakerer med en vandbaseret, højresistent kvalitetslak, der sikrer et godt indeklima og minimerer ydre miljøpåvirkninger. De færdige emner tages fra og sendes videre til montagen, og snart vil kunden modtage sit Montana-modul i den ønskede farve.